Velkommen til. I det her projekt skal vi udlægge fire store muslingerev i Roskilde Fjord. Hvorfor og hvordan, det vil vi gerne fortælle jer lidt mere om. Muslingerev er vigtige for havet. Muslinger filtrerer vandet og gør det klarere. Og samtidig så fungerer muslingerev også som opvækstområder for fiskeyngel. Herude på 4 meters dybde kommer vores muslingeopdræt til at være, som vi i Aquamind er ansvarlige for. Vi skal dyrke rigtig mange muslinger til udlægning. Heldigvis så er vi ikke alene i projektet. Projektdeltagerne i Romus, som vores projekt hedder, er de bedste i Danmark til at lave lige netop det, de laver. Vi har Nationalpark Skjoldungernes Land, der skal involvere brugerne af Roskilde Fjord og invitere til oplysning og uddannelse af de interesserede borgere. Per Dolmer fra Blue Research skal kortlægge fjorden og monitere muslingerevene, når de udlægges. Marie Mår fra Aarhus Universitet vil lave et modelværktøj, der kan samle alt det data, som projektet genererer, og dermed så kan vi guide andre naturgenopretningsprojekter i Danmark og i udlandet. Tilmed har vi Gershøj Fiskeriforening med, som med deres store viden om fjorden skal hjælpe med at monitere muslingerevene, men også hjælpe med at efterse muslingeanlægget. Vi håber, I blev lidt klogere og vil følge os på rejsen.